Hvorfor hold kæft, du idiot, mand. Hey, du er ikke færdig. Jeg er kraftigt ikke mere. Vil du have den 20, eller hvad? Så kommer du sådan lidt krummer. Hvad laver I? Mere. Og se ham bagved. Kæft, det er Prøv at se. Altså, hvad er uden du gjorde? Åh, ja. Så hæld det for helvede, din satans. Stop nu, stop nu. Jeg spiste. Kæft, han er en clown. Det der, det er fandme stævhoved, det kan jeg godt love. Hvem bliver trækker, dreng? Det kan jeg godt. Hey, der skal ikke kød med ud. Ja, det kommer ud af næsen på ham. Vi mangler lidt nu, at så kommer der kun 5 kroner. Jeg er ved at brække mig. Det kommer også ud af næsen. Du kan spise det. Kom da, du er ikke færdig. Der mangler lige det sidste Jeg her. er ved at brække mig. Det. Det var den. Skal vi se? Skal ikke kraftedeme lige over til? Du er kraftedeme med den.